Muslimske oprørere har dræbt mindst 24 mennesker under kampe i det sydlige Filippinerne. De muslimske oprørere nåede at angribe 5 landsbyer, inden de blev fordrevet af hæren. En 40 år lang konflikt mellem Filippinernes katolske flertal og landets muslimske mindretal blussede for nylig op igen. I alt 120.000 mennesker har mistet livet i denne her lange konflikt.